mærke blodet sådan sidre i årene. Ligesom en forelskelse. Normalt har jeg jo højdeskræk. Men den har jeg trænet ret meget. Det er jo 5 års samtaler med Jesper omkring at få det til at lykkes. Så jeg glæder mig bare helt vildt. Er der go? Jeg var oppe og gå en tur i det i går med mine børn. Det er bare vildt spændende. Jeg glæder mig helt vildt. Og det er en fed vitaminpille. Sådan mandag morgen kl. 6. Højdeskræk, hvor længe har du døjet med det? Jeg tror bare, det er noget, fordi at min mor altid har sagt og har haft det, kan man sige. Så har jeg også fået fortalt, at det er noget, jeg har. Så det er i virkeligheden noget, man bare har fået ind på den mentale vejrudsigt. Så den skal bare trænes stille og roligt. Det går bedre, men sådan noget som Pariserhjulet, der kan jeg komme op og svede. Ja, det er jo også en del af at synes, det er sjovt at gøre og skubbe lidt til den udfordring.